I den her video demonstrerer jeg, hvordan man kan slippe lettere om ved arbejdet GU, bare ved at bruge inputfeltet og ved at lave egne værktøjer. Desuden viser jeg også, hvad lag kan bruges til, og jeg viser eksport til HTML. Konstruktionen her simulerer, at vi ser 9 børn stå i en rundkreds, så giver vi en rulle snor til en af dem, og han skal give den videre ikke til sidemanden, men til den næste igen. Vi kan simulere det ved at tegne linjestykker, og lad os få en tydelig farve og en tykkelse, så vi kan se det. Sådan. Altså, den første skulle give til nummer 2, som igen springer en over og giver videre til sidemanden. Og sådan fortsætter vi hele vejen rundt, indtil vi er tilbage til den, der startede. Det er vi ikke endnu. Men vi kan se, at når vi er færdige, får vi en pæn stjerne ud af det. Hvordan går det nu, hvis vi i stedet for giver til nummer 3? Altså, vi giver ikke hverken til den første eller den anden, men til den tredje. Og sådan fortsætter vi, indtil vi er tilbage til udgangspunktet igen. Og vi opdager så, at der var nogen, der blev sprunget over, og vi fik en trekant og ikke en stjerne ud af det. Vi kan godt lave en stjerne, hvis vi så giver garnrullen videre til den næste. Og de sidste tre, de kommer også til at lave deres egen trekant, men de er ikke forbundet med snor, som i det første tilfælde. Hvordan må det gå, hvis vi giver til nummer 4, til nummer 5, 6, 7? Og hvordan må det gå, hvis der havde været et andet antal end 8, der stod i rundkredsen? Man skal nok prøve med snoren først, men for at få overblik over det, er man nødt til at tegne det op bagefter. Og det kan man sagtens bruge GeoGebra til, og jeg vil nu vise, hvordan vi på en nem måde kan konstruere de her prikker, der står i rundkreds. Vi starter med en cirkel, og hvis vi skriver x i anden plus y i anden lige med 1, så har vi en ligning for en cirkel, der går igennem 0,0 og har radius 1. Og vi kan lige prøve at forstørre det lidt og rykke tegnefladen, og den skal være lidt mindre. Sådan der. Og rykke tegnefladen, sådan så det kommer til at stå over lidt i midten. Tilbage til inputfeltet, hvor vi nu tager punktet 0,1. Sådan der. Og inden jeg går videre, så vil jeg lige have lavet punktet sort og i en stor størrelse. Jeg går ind og vælger egenskaber. Det kan jeg gøre ved at højreklikke på punktet, eller ved at gå op i menuen Rediger, eller ved at bruge genvejstasten Skift Ctrl E. Vi får så en dialogboks frem, og vi skal have fat i egenskaberne for de forskellige objekter. Det var punktet A. Jeg vil godt have det sort. Jeg vil godt have det gjort temmelig stort, så bliver det lettere at ramme for børnene, når de skal tegne linjestykker. Og så kommer der en lille detalje, hvis vi bruger under avanceret vælger lag og flytter det op i for eksempel lag nummer 4, så kommer linjestykkerne ikke til at dække punktet, og så bliver det betydeligt lettere at tegne. Når vi er færdige med det, så siger vi okay. Det punkt, vi nu har tegnet, det skal drejes rundt. Der skal være 9 af dem i alt. Og hvis jeg Det kan jeg gøre med drejeværktøjerne, men det nemmeste det er faktisk at bruge inputfeltet. Jeg skal jo drej, og så kommer der nogle forskellige nogle. Jeg skal have fat i den der objekt, vinkel og punkt. Objektet, det var punkt A, der skal drejes. Læg mærke til, hvis jeg går en gang til højre med piltasterne, så bliver vinkelfeltet markeret. Og så snart jeg begynder at taste, så bliver det, der stod i forvejen, slettet. Det er lidt nemmere end at sidde og slette det med håndkraft. Vi skal sætte et gradtegn ind, det finder vi her. Det skal være 360 grader divideret med 9, for der skal være 9 punkter i det. Og så skal vi have et omdrejningspunkt. Hvis jeg nu havde konstrueret punkt, og havde taget navnet på et punkt her, for eksempel et centrum, der hed B, så skulle jeg klikke på det, hver gang jeg bruger mit værktøj, som jeg vil lave om lidt. Så i stedet for skriver vi koordinaterne til punktet 0,0. Sådan der. Og nu har jeg fået konstrueret et nyt punkt. Det jeg så vil gøre, det er, at jeg vil lave et værktøj, der fremover konstruerer de her punkter. Så jeg går op under værktøj.
lav nyt værktøj. Og det skal være det objekt her, punkt A, drejet med vinklen 40, at mærke, det skal være det. Og næste, inputobjekterne, det er kun punkt A, det er også helt fint. Værktøjet vil jeg kalde drej. Og som værktøjshjælp, siger vi, klik på et punkt. Læg mærke til, at der er sat hakbevis i værktøjsbjælke. Slut, vi er klar. Det nye værktøj er lavet, og vi kan se det heroppe i værktøjsbjælken, sådan der. Så klikker vi på et punkt, og igen, og igen, og igen, og igen, og igen, og sidste gang. Og det er vigtigt, at jeg har indstillet egenskaberne for punktet, inden jeg begynder at lave værktøjet, fordi værktøjet vil benytte de egenskaber, som var gældende for punktet, da jeg konstruerede værktøjet. Nu kan det være rart at have mere end én cirkel at arbejde med, så vi parallelforskyder den en gang til højre. Da snart jeg begynder at skrive parallelforskyd, så får jeg nogle forskellige valgmuligheder. Jeg vælger den der parallelforskyd objekt med en vektor. Det objekt, jeg gerne vil parallelforskyde, det er i første omgang punktet A. Og vektoren, som jeg har forskudt med, det er 2,5 til højre, altså 2,5,0. Og ligesom før, konstruerer jeg nu et nyt værktøj. Og den har valgt punkt A1, det sidste jeg lavede, så det passer meget godt. Og inputobjektet skal være punkt A. Nu vil jeg kalde værktøjet hen. Værktøjshjælpen, det er igen, klik på et punkt. Slut. Nyt værktøj lavet. Okay, lad os benytte det. Og det er jo væsentligt hurtigere end de fleste andre konstruktionsmåder at gøre det på den her måde. Og vi kunne som end vælge at kopiere hele den her cirkel. Det kan være rart nok at have flere cirkler at arbejde med, så vi kan gentage kunststykket. Selve cirklen kan jeg ikke parallelt forskyde med det her værktøj, fordi det værktøj, jeg lige har lavet her, det er kun parallelt forskyder punkter. Men jeg kan jo gå op og vælge cirkel gennem tre punkter, og så kan jeg få mig nogle pæne cirkler. Også her. Egentlig kunne jeg godt tænke mig, at de her cirkler får en lidt lysere farve, så de ikke forstyrrer billedet. Jeg går med Ctrl-E ind i egenskabsboksen. Jeg går ind og vælger keglesnit, så får jeg alle cirklerne. Og farven, der tager vi sådan en lys grå her, som er mere diskret. Når jeg er færdig med det, kan jeg lukke egenskabsboksen. Så er vores konstruktion så godt som klar, og nu vil jeg gerne gemme den som en webside, som børnene kan arbejde med. Jeg kunne også vælge at gemme den som en geografi-fil, men under alle omstændigheder er det en god idé, i hvert fald hvis den skal bruges i de mindre klasser, og fjerne nogle af de værktøjer, der ikke skal bruges. Det går vi i gang med nu. Jeg gør det ved at gå ind under menuen Værktøj og sige Tilpas værktøjsbjælke. Og så starter ellers fra en ende af. Jeg har ikke brug for flytgruppen, jeg har ikke brug for nyt punkt, men det jeg skal bruge, det er jo linjestykket, den gemmer sig her. Så lad os lige sørge for, at vi fjerner de andre, men får den med. Så jeg skal altså ikke fjerne linjestykket mellem to punkter, men alt resten. Vinkler, linjer, polygoner, cirkler, ellipser, vinkler, spejlinger, indsæt tekst, og skyderne har jeg heller ikke brug for. Men fjern tegneplanen kunne. Flyt tegnefladen kunne være god at have, men jeg til gengæld fjerner alt resten. Og mine hjemmelavede værktøjer kan vi også godt fjerne fra værktøjsbjælken. Sådan her. Hernede står der, og det kan man måske lige akkurat se, ellers så rykker vi lige boksen lidt op. Anvend. Og det skal vi huske at klikke på, inden vi lukker. Og nu har vi en simpel
og overskuelig værktøjsbælge heroppe. Så går jeg ind og siger, export dynamisk ark som webside. Og i det her tilfælde vil vi ikke have den. Vi rykker lige ned, så man kan se, hvad der foregår. I det her tilfælde vil vi ikke have den uploadet til GeoGebra Tube, vi vil have den eksporteret som webside. Og titlen, den kunne passende hedde 9 punkter. Jeg vil ikke have nogen tekst. Til gengæld vil jeg lige ind i de avancerede egenskaber. Gem og udskriv. Ja, det kan vi godt. Værktøjsbælgen skal være vist, og værktøjsbælge hjælp. Det er også fint. Og jeg bliver lige nødt til at rykke lidt herop, så man kan se resten. Bredden, det er lige lovligt bredt, det der. Ah, det er måske meget godt. Vi lader den være, som den er. Læg mærke til, der må ikke være hak ved eksporteret til HTML. I hvert fald ikke, hvis vi skal kunne lave et sidste trick, jeg vil vise om et øjeblik. Vi trykker på export, og så spørger den, hvor vi har den gemt, og jeg gemmer den i dokumenter. Og den hed 9 punkter. Og lad os en gang prøve at kigge på resultatet. Det kan man godt arbejde med. Men læg mærke til, at den lille stilbjælke, som vi finder i GeoGebra, altså den vi finder heroppe, som vi kan bruge til at vælge farver og tykkelse og linjestil osv., den er ikke kommet med, og det er fordi, der mangler et afkrydsningsfelt til det, i hvert fald i den version af GeoGebra, jeg arbejder med nu. Hvis vi gerne have den med, må vi ind og redigere med håndkraft. Så jeg skal ind i mit dokumentbibliotek og finde filen, og så højreklikker jeg på den, og går ind og vælger åben med, og så skal jeg finde et program, der kan redigere den slags filer. Det duer ikke at bruge Word, man kan godt bruge Notesblok. Men jeg viser et andet lidt, der gør det lidt tydeligere, hvad der foregår i det Notepad++. Så får jeg et billede, der godt kan virke temmelig skræmmende for folk, der ikke er computerkyndige. Men i virkeligheden er det ikke så besværligt med at gøre. Jeg skal bare søge på parameter. Og parameter. Og så skal man helst kunne huske, at det var kortet til param, for det havde jeg lige glemt. Det er godt nok, vi lukker, og der kommer så en lang en, og det her det er faktisk vores konstruktion, der gemmer sig her, men jeg bevæger mig lidt nedad, indtil jeg kommer ned til noget, der er lidt mere overskueligt. I kan se, der er en lang række forskellige parametre her. Jeg tager den her, kopierer og indsætter en anden en, og så skal jeg have en, der hedder allow. Stylebar. Læg mærke til brugen af store bogstaver, den skal være der, ellers så duer det ikke. Og så skal jeg huske at gemme, det gør jeg nu. Så lukker vi butikken. Tilbage i webbrowseren opdaterer jeg min fil. Og pludselig er stilbaren kommet med. Og vi kan begynde at tegne vores linjestykker med lige præcis den farve, vi foretrækker. Lige præcis den stil, vi foretrækker, og lige præcis den tykkelse, vi foretrækker. Så det var faktisk det hele for i dag.